fortsætter den hårde tone. I dag siger Mogens Camre, at Asma Abdul Hamid skal rejse ud af landet eller have psykiatrisk behandling. Det er den muslimske politiker Asma Abdul Hamid, der har fået toppen af Dansk Folkeparti til at finde de store ord frem. Hun har meldt ud, at hun stiller op til Folketinget og vil beholde sit tørklæde på, hvis hun bliver valgt. Dansk Folkepartis Mogens Camre siger i dag til en nyhedsavis: det er en syg idé og helt naturstridigt, at en fundamentalist med tørklæde skal være medlem af vores demokratiske parlament. Hun trænger til psykiatrisk behandling. Man må jo behandle den slags mennesker. Det er nogle hjernevaskede små stakler, som går med tørklæde. Skikfølge eller landfly, så simpelt er det. Jo før hun rejser, jo bedre. Partiets indfødsretsordfører Søren Krarup lagde for med at sige, at muslimernes hovedtørklæde er lige så slemt som nazisternes hagekors. Den bemærkning medførte i går oplevet debat i Folketinget. I dag kritiserer de radikale Naser Khader Dansk Folkeparti for at generalisere muslimer. Min mor går også med tørklæde. Hun er ikke psykisk syg. Hun er ikke vanvittig. Altså personligt bryder mig ikke om tørklæde, og jeg kunne godt tænke mig en verden uden tørklæde. Men vi kommer ikke af med tørklæder ved at gå til angreb på den her måde. Partileder Pia Kjærsgaard bakker også op om Søren Krarup. Hun siger til Politiken: jeg er enig med ham i det, han mener. Jeg vil ikke selv bruge samme billedsprog, men essensen er den samme.